Sådan. Kører den så? Og nu regner det. Nej, er de sjovt styr, du står til? Ja, jeg har aldrig nogensinde set. Tine, hvornår kan man se, om den er færdig? Det kan du jo ikke. Altså, det er jo først, når du trykker på den, ikke? Prøv lige at køre den der vej over. Jamen, jeg har det. Og så bare blive stående der. Det er vulkansky. Ja, bare blive stående. Det er askesky. Bare blive stående der i en par timer. Nu regner det. Gør bitte ven. Det er simpelthen uhyggeligt. Tager den stadigvæk op? Ja, den gør. Ja, den optager stadigvæk. Godt fortælle det her, det skal far have. Ja, ikke op? Jo.